at gå på din trappe? Ja. Nej, det er Professor McGonagall. Hvem spiller Kai? Kai, mener du fed? Ja. Det ved jeg sgu ikke. Poltergeister. Poltergeist-katten! Nej, han er den bløde baron. Hvem? Den blodige Han baron? synes ikke, det er sjovt. Hvordan er lige gået op på din terrassen til at sige? Min tryllestav. Da, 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 op. Up. Min tryllestav. Se, han giver det sin tryllestav. Min! Min. Duk. Godt. Sådan. Værsgo, tykke ben. Ja, han æder den faktisk. Pause! Hey! Han er en pote. Professor McGonagall, du skal ikke have min tryllestav. Men jeg har lyst til det. Han er totalt gay lige nu. Er det ikke rigtigt? Jo, totally gay. No, that's mine! You can't take it from me! Ja. It's not yours. Ja. I'm eating you. Fuck! Vent! Your pants. Og så stopper vi!